Hvad er det? Terakhir Gimana sungai ni? Synge. Du bliver populær. Kamaru. Fire En, to, tre. Nu. Køn. Ya Nabi. Køn. Hvordan er det køn? Okay. Anden familie var den de første episode. Den er godt tjekket. Enten godkendt hos Trøst. Så det er hos familie Rødkær. Så er det et sys til både dig og søster. Det er så godt. Så er det godkendt hos Rødkær. Ej, hvor er det kæft derovre, var det der? Ja. Det var den sidste, den her. Det var slet ikke lige der. Au. 21 godkendte alle. For nu har jeg tidspunkt først. Så mangler vi familie Brander. Køn. For eksempel om det gamle landbrugsmaskiner. Hello.